Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Lige nu sidder vi ude på terrassen og spiser aftensmad. Det er simpelthen så lækkert at sidde ude og nyde de her sommeraftener, og vi skal endelig nyde dem, for vi ved ikke, hvor mange sommeraftener vi har tilbage, men forhåbentlig mange. August, hele august, kan jo også være super flot. Så men vi vil gerne lave den her video til jer i dag for at fortælle om noget, vi har fundet på til jeres søde følgere. Kan jeg se det? Ej, jeg tror lige, vi viser maden først. Nu har vi lavet kylling. Okay, der var ikke mere tilbage. Vi har lavet kylling. Og vi har lavet persillesovs. Persillen er fra drivhus af. Nyopgravet kartofler og broccoli. Fordi det er det eneste grøntsag, som pigerne kan lide. Er det ikke broccoli, Pia? Jo. Men jeg ved ikke helt, Sofie, om du kan forklare, hvad det er, om du har hørt nok, om vi har talt nok om det, eller, ja, eller jeg skal forklare. Okay, nu skal I bare høre, søde følger. Vi har fået en god idé. Ja. Jeg ved ikke, om du fik den fra familien Mønster, men... Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, okay, fordi det er det, jeg også gør. Nå, okay. Det er, hvor det er, der er dem, der gerne vil have, at vi besøger dem, skriver et eller andet. Ja, de skriver, jeg ved ikke lige, hvad de skal skrive, men og så kan det være en dag, at vi kommer, hvis de går i skole og kommer hjem, og så sidder vi inde i deres stue, og så overrasker vi dem, eller også de vågner op, og så... Eller vågner op, og så er det op, også så sidder vi ved siden af, I skal ikke være bange. Nu skal I op i skole. Ja. Og hvor du sød, Sofia. Det var meget svært at forklare. Ja, men det, jeg tænkte på, det var, at vi skal have nogle forældre til at skrive til os. I skal helst bo Midtjylland, højst Nordsjælland, fordi vi kører ikke lige så langt. Men så på et tidspunkt, så tager vi til Fyn, og på et tidspunkt tager vi til Jylland, og så har I andre søde følger også mulighed for at skrive til os. Men lige nu er det området Midtjylland og Nordsjylland, der har mulighed for at sige til, I har mulighed for at sige til jeres forældre, at I rigtig gerne vil have besøg af os. I ved ikke, hvornår vi kommer, det er noget, vi arrangerer med jeres mor eller far. Så har vi autografer med til jer, vi har LED, sådan en lille family LED-lys med til jer. Og så sidder vi selvfølgelig lidt og snakker med jer, og I kan stille os en masse spørgsmål, og ja, og selvfølgelig med at være med i vores surprise-video. Så det er også vigtigt, at I må være med i videoen for jeres forældre. Men det var egentlig det, jeg har haft til tankerne for at komme lidt mere ud og møde jeres søde følgere. For jeg synes, det er så sjovt, når vi møder jer, når vi er ude i offentligheden. Så jeg tænkte, hvorfor skulle vi ikke lave noget, hvor vi også kommer ud og besøger jer derhjemme, hvor I bor, og ser jeres værelse. Og så har vi jo selvfølgelig nogle små ting med til jer. Så håber rigtig mange af jer har lyst til at være med på den her idé. Og Thomas har også en helt anden idé, når skolen starter, men den venter vi med. Lige nu starter vi med, at vi finder en sød følger, som vi vil komme surprise. Så log ind og skriv til os. Inden på gamingkanalen har vi en mail, eller I skal gå ind på min Instagram, jeg hedder Sanne Ville Family Officiel. På Instagram, og der har jeg mailen, jeg selvfølgelig skal skrive på. Ellers kommer Thomas lige med mailen lige her. Ja, den ville family gaming ud i et, uden mellemrum, snabelag, gmail.com. Skal vi lige have en gang til? Sanne ville family gaming uden mellemrum, snabelag, gmail.com. Ja, og jeg synes også, at vi lige skal skrive mailen ned i videobeskrivelsen. Det. Så kan de også altid lige se den hernede i videobeskrivelsen. Står altid i videobeskrivelsen. Så kunne det ikke være sjovt at med, Sofia? Jo. Vi skal simpelthen ud og hilse på nogle af vores følgere. Ja. Og så sidder vi inde på værelset og venter en dag, de kommer hjem med alle, ikke? Jo. Og så sidder vi derinde og siger, surprise! Surprise! Ja, det kunne være så hyggeligt. Nu vil vi spise videre her. Jeg håber også, I nyder sommeraftenen, det gør vi i hvert fald. Og håber, I vil skrive til os, fordi så kommer vi meget snart på besøg. Tak fordi I så med. Hej hej!